Samler du på? Måske mønter eller frimærker, måske dyr vin eller porcelænsdukker. Ja, mulighederne er mange, men blandt de sjældne er nok en slidt bowlerhat og døren til et Franz Jäger-pengeskab. Men kan man virkelig samle på det? Jo, det kan man, hvis man er inkarneret Olsen-banden-fan. Og det er Kasper Elmegaard Hansen. Endda i en sådan grad, at han har mere end 200 forskellige rekvisitter. Nogle er originale, andre nøjagtige kopier. De har nu fået sin helt egen kælder, for under sit hus har han skabt et mini-museum. Og du kan komme med på besøg i dagens udgave af Det Gode Selskab her på P5. Velkommen til. Hvis jeg siger skide godt Egon, eller jeg har en plan, ja, så tænker du nok straks på Olsen-banden. Men egentlig passer de ikoniske sætninger også til Kasper Elmegaard Hansen fra Fensmark ved Næstved. Da han og hustruen for et halvt år siden flyttede i eget hus, havde han nemlig en plan om at indrette noget af kælderen til ære for Egon, Benny og Kjeld. Han er nemlig kæmpe Olsen-banden-fan og samler. Og nu er museet færdigt, og rent ud sagt, det er skidegodt. Det er den røde kuffert fra Olsen-banden-filmene, den mest velkendte læderkuffert. Det er den, som startede hele min passion for Olsen-banden. Skal vi lige prøve at åbne og se, hvad der er nede i? Ja, det kan vi sagtens. Lige ned på gulvet her. Ja, lige nu er den tom. Ja, lige nu er den tom. Jeg har ikke fået skravet alle millionerne sammen endnu, men det kommer vel i løbet af nogle år. Ja, for i hvilke film er det, den optræder, og med hvad nede i? Altså, den optræder i Olsen-bandens, blandt andet optræder den i Olsen-bandens sidste bedrifter, med, hvor der er 3 røde læderkufferter, hvor der er 100 millioner i. 100 millioner? 100 millioner i, ja. Det har egentlig været meget rart, der var det nu. Ja, det har været meget rart. Vi har lige købt hus, så vi kunne sagtens have brugt pengene. Men den her kuffert, den satte altså gang i din interesse for Olsen-banden. Hvor gammel var det, du var det? Hvor mange år var det? Jamen, altså, jeg var en lille purk jo. Altså, jeg tror, jeg har været 7-8 år gammel eller sådan noget, hvor at, min mormor og jeg, vi gik meget på loppemarkedet, hvor jeg bare måtte finde den kuffert, og den var der aldrig. Så igennem mange års søgen, så da jeg blev nogen 28 tror jeg, så fandt jeg den. Og så ville han ikke af med den, men så den rigtige pris, så fik jeg den. Alt er jo til salg. Alt er til salg til den rette pris, ja. Men altså, du har været en 7-8 år på det tidspunkt, da du begyndte på loppemarkedet og lede efter en rød kuffert, fordi du så på det tidspunkt lige havde set din første Olsen-banden-film. Hvad var det for en? Ja, det var Olsen-banden på sporet, der startede min passion. Der er masser af glæde i filmen, og ja, gak og løjer. Så der blev jeg bare hooked med det samme. Man kan bare se filmen igen, man behøver ikke have kufferten stående. Nej, det gør man ikke, men altså det der med, at man føler, at man gerne vil have det, der er i filmen. Altså, at man gerne vil se ud som de andre, og man gerne vil have den der jargon, og man gerne vil samle på nogle ting. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg begyndte at samle, men det er bare fordi det der med, at jeg vil sgu også være en del af banden på en eller anden måde. Altså, du er det 4. hemmelige medlem? Jeg er det 4. hemmelige medlem, jeg tror jeg. Men det er der, min passion startede, simpelthen, og min samlermani. Og kufferten, det skal vi sige, det er kronjuvelerne, Bedford-diamanterne i din samling, som består af, hvad er der, 200 forskellige linser, ja. Debidutter? Jeg tror, der er omkring 200 plus ting, som jeg har i min samling indtil videre, men den vokser hver dag. Og der står så den røde kuffert, men der står også en rød kuffert derovre. Ja. Hvad skal den så? Jamen, det er fordi, der er brugt flere forskellige kufferter i forskellige film. Den der røde kuffert, som jeg har der, den ligner den, jeg har derovre. Men de er svære at få fat på, så når man finder dem, så er det bare med at købe dem. Så lige pludselig står der 3 eller 4? Der kan sagtens stå 3 eller 4. Og historien om den ene kuffert er, at den formentlig har været med i en Olsen-banden-film, ikke? Ja, jeg har fået videre af en rekvisitør, som arbejdede inde på det gamle rekvisitlager, at da jeg købte den, der har den været med. Men jeg har ikke papir på det, men jeg har bare fået at vide med ham, at den har været med. Senere går vi på opdagelse her på museet, som er indrettet i en kælder i dit hus. Og udover kuffert, så er der masser af plakater fra filmene, billeder fra filmene. Hvad giver det dig at samle de her ting? Jamen, det giver mig en voldsom tilfredsstillelse af,
at jeg med min kunde kan skaffe det og kan finde det, så det ligner. Det giver mig en glæde. Altså hver aften, når jeg kommer hjem efter en hård arbejdsdag, så kommer jeg herned. Altså det giver mig ro i sjælen at have det, fordi det er bare dansk. Altså som man slapper af danskhed, synes jeg. Går du herned hver aften? Ja, jeg kan godt finde på at gå herned hver eneste aften, og så lige kigge, inden jeg går i seng, og så bare gå rundt og kigge. Ikke fordi jeg sætter mig og hygger mig, men bare går ned og kigger på mine ting, så jeg får sådan en stolthed. Ja. Hver aften? Hver aften, ja. Jeg er meget glad for Olsenbanden. Det kan jeg da høre, men det er lidt skørt. Er der ikke folk, der siger det til dig? Jo, altså jeg får at vide hele tiden, altså, hvor jeg bliver ved med at sige, jamen det er skørt, og det er måske også skørt at samle på Olsenbanden og være en voksen mand på nogle 30 år. Men altså, jeg har det sådan, ved du, at der er så mange ting, der er skøre i dag, men altså, så længe man hviler i sig selv, så føler jeg, det er sundt. Jeg tænker, at vi skal på en lille rundtur her på museet, men det kræver, at vi lige gør klar, og det gør vi bedst ved at gå ud i gangen først, ikke? Ja, det gør vi. Og så skal vi tilbage til det lille Olsenbanden-museum, vi besøger i dagens udsendelse. Superfan Kasper Elmegaard Hansen har indrettet det i sin kælder under huset i Fensmark ved Næstved. Museet her er fuld af rekvisitter og kopier fra de mange film. Lad os gå på skattejagt. Vi skal ind ad mine dør, som jeg har fået lavet ind til mit Olsenbanden-rum, som jeg har fået lavet som et Frank Jäger-pengeskab. Og det ligner faktisk utrolig godt et Frank Jäger-pengeskab. Det er grønt, og der står Frank Jäger Berlin her i sådan et felt midt på med sådan en guldskilt i virkeligheden. Og så er der den her, man kan dreje i toppen, og et stort håndtag i midten. Ja, drejekodelåsen der, den har jeg fået gipsafstøbt, og så den store dreje til at åbne pengeskabet med, den har jeg fået købt igennem et pengeskabsfirma, som havde en rest til overs for et pengeskab. Hvad er koden til at komme ind? Jamen, det er bare åben. Man er altid velkommen, så jeg er ikke kode på mit rum. Nej, der er også et almindeligt håndtag. Jamen, du må hellere gå forrest ind på museet, og lad os prøve at se, om vi kan komme igennem så mange ting som muligt herinde. Altså, inddelt det i sektioner, så herover alt det, der hænger og ligger og står, det har med Olsenbanden på sporet at gøre. Hvad kan vi sådan hurtigt få øje på her? Jamen altså, en af de meget velkendte ting, som også blev den danske fanklubs varemærke eller logo, det er knagerækken, som de skal bruge, som faktisk Kjeld skal male, til at de kan få stjålet de der togdragter, som de kører rundt i. Så står der sådan nogle latterhorn, eller hvad kalder man dem? Ja. Det er i starten af Olsenbanden på sporet, hvor Egon kommer ud, hvor Benny han står som gadesælger på et tingsted i Valby og står og siger, at der er 3 for en 10'er, og står og latterliggør sig selv. Og der står ha, ho, ho, ha, ha på siden. Ja, og de kan endda sige noget. Skal vi gå videre til næste film? Altså, der er jo meget mere fra Olsenbanden på sporet. Vi kan ikke nå det hele, men vi kan jo tage næste film. Det er så Olsenbanden i Jylland. Der er bunkerplanen, som Benny og Kjeld tror, der er en rebus bag for Anders And eller en lokumcistern. Festung Dänemark, sektion nord, står der. Så er der sat et kryds, det derinde. Det er derinde, skatten er begravet. Ja. Og så har jeg fået lavet Rigus fladtrykte pistol. Guldbarne. Jeg har en modelbil af Rigus Porsche. Jeg har et bunkerskilt. Fuldstændig som det så ud der i filmen? Fuldstændig så det så ud i filmen med nummer på den bunker, som Egon han går og søger efter. Ja, mange af de her 200 eller flere rekvisitter og debedutter, du har, er jo nogle, hvor du så selv har måttet prøve at ramme originalen, men du har også nogle originale ting her. Hvad kan vi finde? Det må vel over i den næste sektion, ikke? Ja, altså de originale ting, jeg har, det er jo ikke rigtig sådan ting, der altså, man kan se i filmen. Altså det er mere sådan noget bagom filmen. Altså det eneste, jeg har, der har været med i filmen, kan man så sige, eller 2 ting. Jeg har en kuffert, og så har jeg en BT spiseseddel. Og det er den, der hænger der? Ja, som er med i Olsenbanden, overgiver os aldrig. Tidligere minister arresteret, står der. Tidligere minister arresteret. Og så har jeg Olsenbanden går i krig, manuskriptet, hvor at alle replikker og hvad de skal sige, hvad Egon skal sige, hvad Yvonne skal sige, står i. Så det er hele filmen, der er der. Jeg kan se, der hænger også et dagsprogram her, hvor Sprogø skulle møde
1945. Ja, det skulle både Morten Grundvald og Poul Bundgaard også. Ja, og der står, hvornår de skal være på sættet, og hvornår de skal i sminken, og udbilleder, hvor lokationen er. Det var lige på den her fra 79. Det er Herlev Hospital ved hovedindgangen. Og så er der en bombe, som ligner noget fra Olsenbanden derudaf. Det er jo med alle mulige ledninger på kryds og tværs af nogle farlige batterier. Ja, den virker heldigvis ikke, så vi skal ikke være bange for, at vi står uden hus på et tidspunkt. Men den er lavet så tæt af en kammerat af mig, som originalen er. Så det er jo noget, jeg er ekstremt glad for. Du har brugt en formue på det her. Jeg har brugt en rigtig stor formue. Men igen, det er en passion, og det er en glæde, så igen, man skal ikke sætte pris på lykke. Så igen, det er sådan noget, der gør mig lykkelig at have. Jeg har et gæt været 100.000 kroner eller noget den stil, ikke? Ja, det er omkring, hvis ikke mere. Men hvorfor? Ja, det har jeg jo stillet mig selv. Det spørgsmål, om man ikke skulle tage at blive voksen, og man ikke skulle gøre det ene og det andet, at man jo have et fedt træningsrum hernede, kontra at have det Olsenbanden-rum. Men altså for mig, så er det også det der med at bevare det gamle, der har været, og hylde det gamle, der har været. Fordi nok i dag, så er tingene, de blev gjort så meget tekniske og ting, men jeg synes ikke, det fungerer altid, som det gamle har gjort. Det samme med nye film. Jeg synes ikke, nye film har samme charme, som de gamle film har. Lad os slutte vores rundtur i fortiden ude ved det sæt tøj, som er en fuldstændig tro kopi af det, Egon Olsen havde på igen og igen. Det står herude sådan og siger velkommen til gæsterne. Det har jeg fået lavet og fået fundet og søgt i mange, mange måneder. Altså jeg tror, jeg har brugt over et år på at finde tøj, så det faktisk ligner. Skjorten, den gulstribede skjorte, gul og hvidstribet, den er faktisk rigtig, rigtig svær at finde i dag. Slipset, det har jeg selv håndmalet og fået lavet, og bowleren har jeg selv fået patineret. Men det ligner tro kopi af Egons, og så selvfølgelig så hænger der et billede op bagved. Altså så også selv kan se, at den er god nok. Det er sådan, som det ser ud i filmen. Ja. Det er lige som det skal være. Du besøger selv dit museum en gang hver dag. Hvem får ellers lov til at komme herned? Jamen altså dem, der får lov til at komme ned, det er jo familie, det er jo venner, det er jo hvis en fan skriver til mig, om de må have lov til at komme og se det. Jeg er jo bare glad for at skabe en glæde hos andre. Altså jeg havde jo en fan på besøg her for noget tid siden, fordi han skulle købe en af de ting, jeg havde sat til salg, som Olsenbanden lavede. Og han gik jo ind i rummet og nærmest var ved at græde. Altså det gav ham så meget, altså det gav ham så meget lykke at gå, fordi han sagde, at han kunne gå derinde i flere timer. Han var opslugt af det. Det er den ene ende af skalaen, ja. Men så er der vel også den anden, hvor der er nogle familiemedlemmer eller nogle kolleger eller noget, der står og ryster på og tænker, hvad delen har du gang i? Ja, der er rigtig, rigtig mange, der synes, det er underligt som voksen mand at samle på noget gammelt tøj og en gammel brugt kuffert. Men altså igen, det er noget, der gør mig glad. Som Benny og Kjeld, de siger i en Olsenbanden-film, ikke? Det er stort, det er dansk, det er dejligt. Altså, det er ren lykke. Det er ren lykke. Næste plan er en lille bane, så en granat kan køre rundt under loftet i kælderen. Fuldstændig som i filmen Olsenbanden i Jylland.